Hej så, og velkommen til endnu en Hjælp de danske youtuber-episode, øh, som kommer en gang om måneden, hvor jeg ligesom prøver at lave en shout video til øh, tre forskellige øh, danske youtuber, som jeg synes er rigtig gode, som er mindre end mig. Det er regel 1. Og øh, de er danske. Det er jo sådan danske YouTuber. Så det er de to regler, jeg har på det her. De skal være mindre end mig, og de skal være danske. Så ja, nu er det over. Og øh, bare lige for at starte med at sige det til dem, som ikke kom med i videoen. I skal ikke tro det, fordi I laver dårligt indhold eller noget den stil. Det er bare fordi, at jeg kun har tre pladser, så nogle gange så er det lidt tilfældigt, hvem jeg vælger frem for en anden en. Øhm, så altså, jeg vil, det, altså, det bedste jeg kan sige, det er at prøv at skrive ind på næste video, så kan det være, at jeg øh, vælger jer ud næste gang. Jeg kan jo ikke love noget, men det er ligesom det bedste jeg kan sige. Jeg har jo kun de her tre pladser igen. Men øhm, ja, vi, øh, vi kommer vel bare i gang. Så øhm, den første danske YouTuber, jeg kommer til at snakke om, er, eller faktisk snakker jeg ikke om, shout out til. Ja, det var mig, der bare. Øh, snakker løs, men det er vel også lidt min arbejde lige nu. Men ja, okay, jeg fortsætter, okay. Men øh, den første danske youtuber er Mac X Gaming, Som, øh, ja, altså laver gameplay-videoer, altså, øh, det, det seneste han har lavet, det er, øh, hvad hedder det nu? Evolved-spillet, øh, øh, alfa-udgaven. Alpha øh, så, altså, rigtig godt indhold, altså, god lyd, det hele perfekt, hele muligheden. Uh, hvis I gider at se gameplay video, tjek ham ud. så ja, men den uh, næste nummer to af uh, de uh, her danske YouTubere, som er valgt ud, er uh, Commentator uh, boy, mener jeg. Ja, yeah, Commentator Boy. Uh, han er en, uh, altså, jeg ved ikke, en mere en... Uh, Vlog-person, som også laver gameplay til. Jeg tror mere, det er hans vlogs, han er mere kendt for. Han er også begyndt på sådan mere interviews, jeg vil jeg kalde det, hvor han har interviewet nogle forskellige YouTubere. Jeg tror, han er oppe på to nu. Den ene er endda en person, jeg kender, altså Game of the Blankholm, Og det er faktisk også, altså kan man tage til hvor jeg har kendt i, i længere tid. Jeg har nemlig følt hans kanal noget stykke tid også, og. Ja, altså tjek ham ud, hvis I gider have sådan en interview for forskellige YouTubere. Jeg tror han prøver at gøre det til en serie, jeg er ikke sikker. Det er ikke lige meget, jeg skal sige det til. Men i hvert fald han laver sådan lidt vlogs og lidt game gameplay er til. Og ja. Og den aller sidste det er så Sagi MC. Jeg håber jeg siger navnet rigtigt. z A G Sagi MC som øh, laver lidt Minecraft, eller laver en del Minecraft-videoer. Jeg tror faktisk, det er stort set det, han kun laver. Så hvis I kan lide Minecraft, så tjek øh, ham ud. Øh, jeg tror, nogle af jer har hørt om ham før, hvis I følger for eksempel øh, fra Danmark. Så har I måske hørt om ham før. Øh, men ja, nu har jeg i hvert fald valgt lige at proppe ham på listen, fordi nogle af jer har sagt, at jeg skulle tjekke ham ud. Og ja, og jeg synes, han laver godt indhold. Uh, jeg synes faktisk, alle dem, der er på listen her, de laver rigtig godt indhold, og I skal huske igen, at uh, nummer et er ikke lige den... Er ikke, <laughs> uh, hvad er det Nummer et er ikke nødvendigvis den bedste, han er heller ikke den værste. De alle sammen er gode, efter min mening. Jeg har ikke ligesom sådan rigtig en nummer 1, Det er mere tilfælde, hvem der kom først og hvem der kom på sidst på listen. Det er mere det, jeg hen til. De laver alle sammen rigtig, rigtig godt indhold. Øhm, og I skal ikke tage fejl af det i hvert fald. Og jeg håber, I gider tjekke dem ud. Øh, altså i hvert fald minimum bare lige tjekke dem ud. Øh, jeg siger ikke, I skal subscribe til dem. Bare mens at kigger på deres video, så laver vi os egen holdning til det. Og så forhåbentlig gider I subscribe til det. Så ja, men øh, der er jeg selvfølgelig links på selve videoen øh, nede i beskrivelsen. Og en kommentar ned i kommentarfeltet, hvor jeg har lavet links. Så ja, det var bare det. Så kan I hygge alle sammen og farvel. Og jeg glemte faktisk så lige at sige, inden jeg øh, helt afslutter, at øh, hvis jeg har lyst til at være med i den næste øh, hjælp... De danske YouTubere, så husk at skrive ned i kommentarfeltet, at I gerne vil være med, eller hvis I har andre YouTubere, som I synes, der skulle øh, blive set mere, så også skriv det ned i kommentarfeltet, hvem jeg lige skal tjekke ud. Og øh, så kan det være, at øh, I eller den person kommer med næste gang i at hjælpe de danske YouTubere. Og øh, ja, det var vist det hele. Så kan I hygge alle sammen, og øh, farvel.